Distribution er Danmarks største distributør af grafikkort og holder hvert år et seminar i samarbejde med verdens største producent Nvidia. What MMD have done here is fantastic. It's really the best kind of event to really bring together all parts of the industry, not just distribution and partners, but also the e-tailers, retailers, and also the press obviously as well. Seminarets formål er at give deltagerne indblik i de nyeste teknologier inden for især grafikkort, men også andre produktgrupper, som for eksempel storage og køling. Hver producent redegør for egne teknologier med fokus på hver deres specielle område. Very important from my point of view to be able to discuss what we're trying to do as a company, specifically in Denmark. Udover at få et indblik i de enkelte teknologier, er der også mulighed for den enkelte forhandler at få en snak med producenten. Jamen, der er jo kommet nogle forskellige sessions, hvor man kommer ind til de forskellige producenter. Det kan være Nvidia, eller det kan være Zotac, QNAP, hvem der nu er her, hvor man kommer ind på tomandshånd og snakker med dem om, hvordan man kan gøre noget bedre forretning. De nyheder, man ikke lige hører om inden til hovedindslaget, så det er rigtig godt. Jamen, det er ikke en stor event på den måde, at man kan sige, at du bliver en lille del af mængden. Du får plads her som en lille forhandler til at, som flere har oplevet i dag, at stå face to face med en producent som Nvidia. Men man kan godt, hvis man bevæger hånden lidt. Også for producenterne er seminaret en god mulighed for at få kontakt til forhandlerne og pressen på et mere direkte niveau. It's a great way of A, meeting up with everyone at once, but B, also it's a great sense of community. Everyone's interacting, like the press are talking to the other press and swapping ideas. Og netop den sociale kontakt fremhæver forhandlerne som en væsentlig fordel ved at komme til seminaret. Jeg synes, det er rigtig sjovt at være her og se alle de nye ting. Og snakke ansigt til ansigt med dem, man skriver med over med MSN'en hver anden dag. Det er tredje år, Distribution afholder Nvidia-seminar, og hvert år udvides kredsen af både producenter og forhandlere. Nu var vi der sidste år, vi er kommet igen i år, jo, så det må betyde, at det er en succes i hvert fald. Feedbacken i dag fra forhandlerne har været langt over forventning, og producenterne har lige så været meget imponeret over vores seminar. Hvis du vil have information om Nvidia-seminar, kan du se mere på vores hjemmeside. Vi ses til Nvidia-seminaret 2010.